Randers FC TV tager lige nu en snak med Chris Sørensen, og vi kan jo passende spørge dig, Chris, hvordan kunne det gå så galt i Esbjerg? Ja, det er et godt spørgsmål, og det har vi selvfølgelig også snakket lidt om i dag. Det er selvfølgelig skidt, og vi præsterer simpelthen på et niveau, som er selvfølgelig ikke acceptabelt. Men endnu en gang, så er det fodbold, og vi har en kamp om 2 dage igen, og det er jo med at forvente drej det hele, og så ligesom få det ud af hovederne, og så se frem til den næste kamp, som må man sige er ekstremt vigtig. Er det måske det, der har været problemet, at det er lidt svært at holde fokus, når man står næsten med det ene ben i pokalfinalen? Nej, det burde det jo ikke være. Vi står jo også og har fokus på turneringen, hvor vi stadigvæk har alle muligheder for at ændre os. Så nej, det vil være synd at sige. Men måden, det skete på, jamen, det var selvfølgelig skræmmende. Vores boldomgang og vores... Jamen alle de ting, som egentlig har fungeret fint i en lang periode nu, jamen der var ikke rigtig nogen ting, der lykkedes for os. Og jo, 4-0, jamen det er skræmmende. Men som sagt, det er en kamp igen, vi må lære af. Og en kamp om 2 dage, så vi må rejse os i flok og forvente det her til noget positivt, for trods alt har der været mange positive ting i den her sæson, men nu vil vi også godt gøre det færdigt. Og man kan også vende om at sige, at det er en tæt liga. Alle taber til alle, hvis ikke de er der, ikke? Jo, det er set før, og det er også derfor, at hver kamp er så afgørende. Som sagt, hver gang vi har spillet en kamp, jamen, så er der en kamp færre, og det snapper derindad. Der er 6 kampe tilbage, og så det er med at holde skruen i vandet, og det håber vi kan. Horsens kamp, retur i pokalen. I vinder den første kamp 1-0 på hjemmebane. Hvad vil planen være i Horsens? Jamen, planen det vil være at gå ned og spille vores eget spil. Se om vi kan få lagt et tryk på dem og få scoret det mål, som kan være så afgørende. Et udbanemål dernede, jamen, så er jeg sikker på, så tør jeg godt skrive den til vores fordel. Så vi skal ikke ned og spille på 0-0, det kan vi ikke gøre over 90 minutter. Men som sagt, så skal vi også ind og have en trodsreaktion fra vores kamp i Esbjerg. Og det tror jeg alle sammen, at vi er klar til. Men som sagt, vi har et godt udgangspunkt, men vi er kun halvvejs. Hvor stort vil det være at komme i pokalfinalen for jer? Jamen, det vil være stort, ikke kun for os, men også for byen. Vi har prøvet det før. Jeg har prøvet det i Odense. Randers har prøvet det her. Og det, man ved, hvor stor en dag det er, og hvor meget det betyder for folk. Så man kan sige, bare det at komme i finalen er stort i sig selv. Så er man nået et godt skridt af vejen, og så må man så se, hvordan finalen udvikler sig. Men at komme i finalen og få den dag, både for byen, men også for klubben, jamen, det er selvfølgelig altafgørende. Så derfor vil vi også gøre vores til, at vi kan gå ned og om ikke andet vinde kampen ned i Horsens. Og så en opfordring til folk om at tage til Horsens så og bakke op? Ja, det synes jeg. Altså, man kan jo sige, det er jo mange gange i... Ja, man kan jo kalde det, hvad man kan kalde det, krisetider. Nu har vi tabt 2 kampe på en uge, det er vi ikke vant til. Så det er jo der, vi har brug for at få et skulderklap og få lidt hjælp fra lægterne. Fordi det er jo afgørende, det er jo en klubs eksistensgrundlag. Det er jo, at man har folk på stadion. Det har vi fået de sidste par kampe her, som er ekstremt vigtigt. Og kan man så lige holde skruen i vandet og få lidt hjælp derfra, jamen, så vil det være fint. Men vi skal også selv præstere som hold og så vise, at vi har fortjent at ligge, hvor vi gør. Og forhåbentlig kan vi gøre det færdigt sammen med alle dem omkring klubben, som er her og giver en hånd med. Jeg ved også, du er meget professionel. Er det alligevel ikke specielt at spille i Randers i den by, hvor man er født og opvokset? Jamen, jeg havde altid en plan fra, ja, hvis man kigger nogle år tilbage, at jeg vil godt hjem og gøre det færdigt her og slutte min karriere her. Og så hvis man kan være med til at lave noget stort, og det er vi godt på vej til, men så er det selvfølgelig altid fantastisk, og det vil man altid gå 100% efter, men jeg tror på, at vi kan holde skruen i vandet og lukke den her og så sige, jamen, lad os nu se, om vi kan give folk og omgivelserne og klubben noget og have det i, når sæsonen er færdig. Tak for det. Tak.